Hej. Kan du sige hej, Pip? Nej. Jo, kom nu. Nej. Pip, du kan godt sige hej. Nej, jeg er der. Nej. Nå, så du gider faktisk slet ikke at være her. Jo, det vil jeg gerne. Jamen, hvorfor siger du så, at du ikke vil sige hej? Nej. Jamen, Pip, det giver jo ikke mening, det du siger. Nej, jo. Ej, der fik jeg da rigtig meget, Pip. Ja, så er den heller ikke længere. Ej, det er rigtigt. Lad os bare blive gode venner igen. Ja, men kan du fortælle en af de der Aarhusitter? Jeg har en, hvorfor holder Aarhusianerne altid? Jeg nåede ikke engang at fortælle den færdigt. Nå, undskyld. Den var så sjov. Fortæl den igen. Okay. Hvorfor holder... Nu gjorde du det igen. Nå, undskyld. Hej. Hej. Hej.